Ausbildung! Von Antje, Popa! Gebe drei an! Der, der, ja! Leg der Tür, bitte! Von Antje! Konrad! Lukas, alle nu! Oskar er der! Mathias, vi er! Kom nu, kom nu! Godt spil, drenge! Ja tak! Prøv lige at høre, Jyllinge. I står og kigger dernede i forsvaret. Gå nu i manden! Gå nu fat i bolden! Tak, dreng. I kigger. Godt spil, dreng. Kom, og vi skifter. Hvor meget vi skal hjem af, dreng? Op på, op på! Vent! Monty, slid bagud på den der! Ud af! Lukas, godt lukket! Bakke med vent! Godt! Godt, Nicolás, Lukas! Mini! Mini, du må... Afsted, Lukas, kør bare! Godt, Monty! Godt arbejde, Lukas! Tilbage med den! Tilbage! Spil nu i landet! Man skal have noget hjælp, dreng! Stop! Sådan der! Kom igen! Godt job, Gustav!
Godt spillet! Spillet! Sådan! Jonas, bytte! Gustav, det er en fornøjelse. Godt, Oliver. Kør! Det er godt spillet! Nicolas, kom ud og få en pause, Nicolas! Kom, og vi skifter! Oscar! Hey, Claus,